Godmorgen. God fredag. Klokken er lidt oven i. Jeg kom lidt sent op. Jeg glemte at putte vækkeur på. Det er simpelthen fredag den 10. dag. Det betyder simpelthen, at der er 14 dage til YouTube-penge 24. Og 3 uger til førtidspension. Så er det, det er altså lang tid. Jeg er allerede godt lav med penge og sådan noget, men jeg har jo betalt, hvad jeg skal. Der er betalt, hvad jeg skal. Der er en lille smule penge tilbage. Jeg har lavet budget for næste måned. Skulle være omkring 3.200, hvis det passer. Der er en lille smule over 3.000 eller 3.200, så det er jo fint nok lige til at klare mig jo så på. Hvis jeg har 3.000 kroner tilbage i juni, og så kommer der YouTube-penge igen. For eksempel mandag den 24. der. Kommer der YouTube-penge der mandag, Sankt Hans. Det er simpelthen Sankt Hans. Næste måned, så kommer 2.000 kroner der. Så har jeg så omkring 5.000 kroner til rådighed jo. Så får 2.000 mere måneder jo. Fra september jo så. Men altså, jeg skal ikke medregne mine YouTube-penge. Jeg skal ikke medregnes i mit budget og sådan noget. Men det bliver jeg så nødt til at gøre noget, så... Nej, mit YouTube-penge skal ikke medregnes i mit rådighedsbeløb, så altså lige nu har jeg så omkring 3.000 kroner næste måned, juli. Men hvis jeg lægger 2.000 til YouTube-penge, så er det jo 5.000. Og så september kunne jeg have 2.000 mere. Det faktisk, jeg kunne stå med nogle måneder, kunne jeg have 7.000 kroner. Så er det jo så bare med at få købt sådan en gamercomputer til 5.000. Og der er også andre ting, jeg skal have skærm, og jeg skal have sådan et joystick, det skal bruge til Microsoft Flight Simulator. Jeg skal have nogle små højttalere, så det kunne jeg jo købe mig. Det er sådan en 24-skærm lys. Jeg køber sådan en stationær gamer-PC på Elgiganten, så skal jeg jo så have en skærm til 1500 kroner omkring. Åh, nu er det næst. Men der er lang tid til, at jeg tænker, så lad være med at tænke på alt det nu. Altså, der er 14 dage til min YouTube-penge kommer, der er for lang tid. Så lad os lige komme igennem de næste 14 dage, så få fat i de der YouTube-penge. Hvor mange der kommer, det ved jeg her i aften. Jeg tror, at jeg kan se det nu, men jeg er jo lige stået op, jo. Så jeg vil uploade det her, så vil jeg bare hygge mig. Hygge mig i weekenden, jeg skal læse om fly. Så... Så jeg vil stoppe videoen nu.